Nå, nu skal vi løfte slangeenergien ned for det, der hedder rodchakra, som er halebenet, op i ryggraden og henover, så du bliver badet i din egen mjød. Rygmarvsvæske starter rent heroppe fra og flyder via 7 timers rejse igennem din krops nervesystem, ender nede i cauda equina, som er hestens hale. Det er et nervesystem nede i din rygsøjle, nede i korsbenet og halebenet. Så det vil sige, der er den altså lagret. Det kalder vi metaforisk mjøden. Livsstrikken, der giver evigt liv i øvrigt. Som Idun beskytter i nordisk mytologi. Det er sådan nogle ting, som jeg arbejder med. Og medicinske studier, så, hvor det her det er verificeret. Så hvad gør du? Den urgamle beskrivelse er, at du skal puste ilden op i dig. Men det er en metafor for, hvordan du gør det. Så du har nogle gløder til at ligge ved et bål, der skal brænde. Så puster du. Så blusser gløderne op og bliver til ild. Ilden bliver løftet. Det er ikke en ild, det er en væske. Så, men når du puster sådan her, nu bruger vi munden. Vi inhalerer igennem næsen og puster igennem munden i den her noget lidt farlige metode. Det er på eget ansvar, den her. Så det er alle videoer. Alting, hvad jeg beskriver, på eget ansvar. Så når du puster, så kan man næsten mærke, at man også bruger mavemusklerne. Det skaber en funktion i kroppen, der trykker rygmarvsvæsken nedad. Det vil sige, at den bliver trykket meget hurtigt ned. Så skal vi holde den dernede for at bygge trykket op. Der bruger vi numsemusklerne. Hvad de hedder? Ringmusklerne. Dem skal du trække sammen. Det vil sige, ligesom du ikke vil lave i dine bukser, så klemmer du numsen sammen. Men når du puster op, så skal du ligesom sådan lade som om, at du er på toilet, uden at være det for din egen skyld. Så det ser sådan her ud. Det her, det er min bagdels muskler, mellemgulvet, også kaldet lukkemusklerne. Så når jeg gør sådan her, så er det åben hånd. Så er de åbne, og når jeg gør sådan her, så er de lukket. Så lad mig prøve at vise for det. Lige fortælle, vi puster op, og det der så sker, det er, at så laver man et vakuum med man løfter maven op til sidst, og så suger man. Fordi når man suger, så løfter man væsken op, og det er det, vi er efter. Men først skal den lades op, og så suges den op. Så praksisen ser sådan her ud og involverer at holde vejret, så længe man kan, og det er den farlige del. Se her. Først ind. Man kan næsten mærke det. Sådan en lille sus. Det der sker, det er, at jeg puster ballonen op hernede. Luk. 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 Så nu er ballonen pustet op hernede. Så gælder det om at holde det tryk. Så laver jeg, fordi der har man pustet ud til sidst, så trækker man maven op med muskulaturen. Så man bliver helt tynd, og det kan næsten gøre ondt. Man strækker nærmest tarmene. Sådan. Og så holder jeg vejret, så længe jeg kan. Og lige når jeg ikke kan mere, så slipper jeg ballonen, og så suger jeg. Ligesom at jeg vitterligt suger med et sugerør den her livsvæske op. Og den bliver bogstaveligt talt løftet op. Så render den baglæns op i hovedet, hvor den vækker latente hjerneceller. Den trækker stamceller med op nede fra den røde knoglemarv. Det ved vi. Det er fakta. Du kan øge mængden af stamceller, især dem, der hedder MSC stamceller. Den anden type kan jeg ikke lige huske. Jeg tror, det er HSC. De stamceller kommer ud i det frie blodomløb over dobbelt så mange. Måske endda flere. Det er blevet målt i videnskabelige studier. Stamceller kan de kan blive til hvad som helst. Hvis de møder skadet væv, så kan de begynde at reparere vævet. Møder de skadet knogle, så kan de finde på at reparere
knoglen. De skal altså ligesom have at vide, hvad de skal. Og her bliver det lidt kryptisk. Det er der, hvor vi har et missing link til videnskaben. Fordi vi har nogle tilfælde med mennesker, der har helbredt sig for de mest underlige sygdomme, man ikke burde kunne helbrede sig fra, skader. Og hvad de gjorde, det var at visualisere, virkelig meget forestille sig, virkelig meget ønske sig at kunne gå igen, eller bevæge sin hånd igen eller noget. Og så skete det faktisk via stamceller. Så der skal du bruge visualiseringsprincippet. Og det er ikke noget med, hvad du ikke vil have. Jeg gider ikke være syg mere. Det må du aldrig gøre. Du skal altid fortælle, hvad du vil have. Aldrig, hvad du ikke vil have, for så får du det. Alt, hvad der er efterfulgt af ordet ikke, det kommer med i billedet. Du skal ikke male en fugl, så kommer der en fugl med. Du skal male et billede af dig selv rask i den funktion, du gerne vil være i, så vil stamcellerne søge at give dig det. Men du skal passe på for pokker. Princippet er farligt. At holde vejret er farligt, men det er det, der trigger kroppen til at frigive stamceller. Vakuum, det suger dem ud, og så funktionen, det er at få væsken over dig. Så bader du i det levende vand. Og det kan redeem dig. Det kan få dig med i klubben igen. Det er en metafor. Så det er simpelthen princippet, jeg har til dig her i dag. Og du skal helst have løsnet dit sind først for dine traumer. Fordi stamceller kan også forstærke kræftceller. Det kan gøre alting værre. Du skal have et rent sind, før du laver den her. Derfor er det også på eget ansvar igen. Stamceller kan gøre kræft værre. Det kan gøre din sygdom værre, hvis den er mentalt baseret. Du skal praktisere yoga først, og lære dig selv åndedræt hernede først, og være frigivet. Når du kan lave yoga, som jeg viser i den anden video, når du kan lave det uden at blive irritabel og have det dejligt, så begynder du at være løsladt for dine traumer mentalt. Og så må du lave det her. Ikke før. Det siger yogierne også i yoga i Indien. Du skal ikke lave det her, før du er klar. Du kan ødelægge dig selv med det. For det første, så er rygmarvsvæsken en væske, der husker. Hvis du løfter dine traumer for hurtigt herop, så baller det dit sind. Du bliver smadret og skadet. Nu begynder det at regne. Det er et tegn til, at du har forstået det. Vand betyder forståelse. Mega sejt. Hej hej.